Onanerer du? Hvad? Onanerer du? Nej, det gør jeg aldrig. Ved du, hvad det er at onanere? Ja. Hvor kan du vide, hvad det er, når du ikke gør det? Der er nogle af mine skolekammerater, der har fortalt mig om det. Næsten alle unge mænd er selvbesmittere, men der er mange, der siger nej, når man spørger dem. Jamen, jeg gør det ikke. Jeg vil sige, at det er lettere at tale ud om tingene. Jeg gør altså ikke. Behøver ikke skamme dig. Jeg har hørt så mange af gutterne fortælle om det, og jeg kommer aldrig med bebrejdelser. Forsøger kun at hjælpe. Dels med praktiske anvisninger, som jeg ikke tror meget på. Dels ved at føre den unge mand nærmere til Jesus. For du forstår, Jesus er den eneste, der kan hjælpe os. Han er den eneste, der kan styrke vores vilje, så vi får lettere ved at modstå fristelsen. Og så vist som han er død for vores synders skyld, er han den eneste, der kan tilgive os, når vi har syndet. Og den eneste, der kan oprejse os af fornedrelsen. Sig nu sandheden. Jeg har sagt sandheden. Ja, ja, jeg ved godt, det er frygteligt at skrifte. Man skammer sig så forfærdeligt. Men måske kan jeg hjælpe dig, når jeg fortæller dig, at jeg også engang har gjort det. Har de? Ja, da jeg gik i skole, det er naturligvis længe siden. Det er længe siden, og jeg kan godt uden at komme med falske undskyldninger, hæve dig, at det på en vis måde ikke var min skyld. Det var et billede, der forførte mig. Et af den slags, der regnes for kunst. Kunstværk fra helvede. Det forestillede en nøgen kvinde. Man kunne se alle hårene. Nej, jeg skal ikke beskrive det, men jeg må tilstå, at det gjorde så stærkt et indtryk på mig, at jeg faldt. Gud må tilgive kunstneren, jeg kan ikke. Tænk, at billedet kan virke på den måde. Du vil stadig ikke indrømme, at du... Man kan da ikke indrømme noget, man ikke gør. Jakob, du ved, jeg synes så godt om dig, det har jeg altid gjort. Skulle vi ikke gøre det sammen? Jeg forstår ikke. Nu går jeg. Du må ikke misforstå mig. Jeg vil ikke røre dig, sådan er jeg ikke. Vi gør det hver for sig, bare på samme tid. Bare på samme... Så kan vi bagefter knæle og bede Jesus om tilgivelse. Nej, Jakob, gå ikke. Jeg skal nok forklare dig det hele. Hvis du vil dømme retfærdigt. Hvis du siger det til nogen, så siger det var dig, der ville. Hvor er de modbydelige?